Lad os få den første ind. Jeg er bare mega stor. Næste. Ja, jeg er bare en lille bitte prins. Se mig. Ej, se mig. Pas nu på. Præcis. Hey, hvem er du? Jeg er bare mig. Og du er lille? Ja, det der står der, at være lille. Ja, velkommen til CBB Mobil. Kun ærlige små priser.